Jakob Christensen, vagtleder i Københavns Politi. Det er jo det, vi skal snakke om. Hvordan det er, at politiet så omsætter den her blankocheck, der bliver snakket om med på de 10 millioner kroner. Hvad er det for en strategi, I bruger til at få brugt de her penge til at få stoppet den her skudkonflikt? Københavns Politi har et ønske om at være til stede mange steder på en gang. Og det gør vi ved at sprede vores patruljer ud over byen. Den tror vi, den går vi på jagt efter bagefter. Ja. Den går nok. Vi har en ekstra. Vi har en ekstra. Men det jeg spurgte om, det er, at den måde, I er til stede på, det er jo ikke massivt en masse betjente af gangen, man ser de steder, hvor der har været ballade, for eksempel der, hvor rockerne bor. Men man ser enkelte patruljer med to betjente i en masse steder. Hvorfor det? Jamen, fordi vi er til stede.